Og her har vi så en det kalde, en det sodavand, en det lærke, en det løvetur. Ja, og her ser vi så kalden løbe en lille tur efter lille, liderlig lærke. Ja, og de fortsætter. Jeg ved ikke hvor længe. Ja, de fortsætter. Det kan jeg jo ikke så gøre så meget ved. Det er jo lidt svært. Det kan jeg jo ikke. Og så stopper de vist nok, tror jeg nok. Og så giver Lærke nok lige lidt penge til en. Men det er så den anden side af sagen. Og ja, så er det vist ikke så meget at sige. Ja, hvad kan vi sige? Ja, Lærke hun tænder på dem. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja. Og så ser vi så Kasper stå der, gå der med kalden, løbe en tur. Ja, hvad kan vi mere sige? Ja, det ved jeg ikke. Det er bare en super duper nuttet lille kald. Og nu kommer den så over til mig. Og ja, hvad kan jeg mere sige? Den er farlig. Hjælp mig. Den har fået sodavand. Den er hyperaktiv. Hjælp mig. Den er efter mig. Den har fået sodavand. Hjælp mig. Den har fået sodavand. Du skal ikke give den, når du skal bare løbe foran. Den er livsfarlig. Det kan jeg godt fortælle dig. Den er simpelthen så farlig. Og her ser vi så Lærke løbe med en sodavand. Kasper og kalden lige der løber efter Lærke med en sodavand. Ja, de fortsætter. De løber en tur. Ja, det er så fint. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja. Og de stopper. Og Lærke, hun har en rimelig god røv. Og de kommer løbende forbi mig. Der kommer Lærke. Og så kommer kalden og Kasper bagefter. Og den er simpelthen så fin. Og det er Lærke også. Det kan jeg godt fortælle dig. Og så synes jeg, vi skal slutte herfra. Thomas, ind over.